Kraken! Klokken. Kan tage at sige. Helt utroligt. Tak skal du have, Lone. Velkommen. Tak. Ja, nu det her med, at du pludselig udgiver singleplader, det er jo noget helt nyt. Hvordan er det blevet sådan noget? Det er en kassette. En kassette, forløbet. Den kommer på kassette, ja. Karlsgaard Music. Ja, spændende. Og kan man så... Vi er i gang med en video for øjeblikket. Hvor vi ligesom skal prøve at promote mit image. For selve dit image, for salget af pladen, ja. Spændende. Nu, Hvordan er det noget, du kan mærke i din hverdag, sådan at folk de genkender din stemme? Sådan, Det er klart, at man måske nok nyder lidt goodwill i form af, at man er kendt. Det er jo utrolig exposure, man får som Frøken Klokken. Exposure, fremvisning. Ja, helt sikkert. Ja, godt. Det er... Og hvad vil du, denne exposure, vil du så bruge den til noget? Altså, først laver vi jo videoen på dansk. Godt. Og så er det meningen, at vi laver 23.11. Show. Du er gået i træning? Yes. Simpelthen. Så vi laver den altså på engelsk senere, og så skal den så... Den skal distribueres på det internationale marked, hvor jeg vil prøve at gøre mig gældende. Ja, turné og presse. Det hele. Det hele. Jeg tager det hele. Godt. Hvad siger manden til sådan en karriere? Han er med sin karriere foran sig. Han er ikke glad for det, for at sige det lige ud, men... det må han... Altså, nu har jeg ligesom været i skyggen af ham så længe. Han er selv inden for showbiz. Godt. Han spiller hammernål. Ja, fedt. Og hver weekend, og det er jeg meget, meget træt af. Godt. Altså nu kan du komme lidt ud i weekenderne. Ja, nu. Det er så ud. Men det vil sige, at vi kan håbe på måske at se dig senere her med video og orkester. Der kommer en extended version. Ja, det er snart. En maxi. En maxi. Så håber vi på at besøge dig igen.